Det vi også skal finde ud af nu, Klaus, ja, det er, hvad vi egentlig synes om Premier League-ish. Ja. Hvad vi tror, der skal ske, ja, og så videre. Ja. Vi skal nu til noget, jeg ikke har nogen forventning til, fordi det bliver taget lidt på gefølen og så videre. Vi skal straight up bare, altså den her sæsons Premier League er så uforudsigelig. Fuldstændig. Så vi bliver nødt til bare at kaste os ud af det og sige, hvad fanden kommer der til at ske? Ja. Det er lidt der, vi er nu. Lige samle alt det her rod, der stille og roligt. Det er som om, det er ved at falde fra hinanden. Fuldstændig. Det hele vil springe, og så må vi ligesom lige være sådan, byggemand Bob. Samle det. Sæt det sammen og sige, det er sådan her, det kommer til at fungere. Ja. Problemet er bare, jeg ved ikke, hvordan det kommer til at fungere. Jeg kan ikke sige nu, hvem der bliver mestre. Jeg kan ikke sige nu, hvem der rykker ned Newcastle og vundt en kamp. Du kigger på de bund tre. Alle tre har 10 point. Og så har du over 13, og så en masse hold på 16. Og så er man sådan lidt, altså det er jo bare lige et enkelt hold, der får en sejr, et enkelt hold, der får et nederlag. Så er vi altså så close, som det kan blive. Det er så, og i forvejen er det close. Og vi kunne gennemgå pretty much det hele, og vi kommer til at komme ind på mesterskab senere. Ja. Vi kommer generelt lidt med ind på Premier League. Ja. Men nu der bliver vi simpelthen nødt til at tage fat i noget, som er forholdsvis spændende. Ja. For der er så meget om budet, og det er noget, man snakker om hver evig eneste år. Mm. Og det er top 4. Vi kan så konkludere nu, at top 4 kommer til at indeholde City, Liverpool og Chelsea. Tre hold, der kommer til at kæmpe med mesterskabet. Ja. Det er der ikke rigtig den store tvivl om. Det tror jeg ikke. Det kan der ikke være en tvivl om. Nej. De ligger med 6 point ned til West Ham, som ligger på 4. pladsen. Yes. Derefter, så West Ham, de ligger på 27. Tottenham, de ligger altså på 25, men med en kamp til gode, som er den måde Burnley. Ja. United ligger på 24. Arsenal, 23. Wolves, 21. Ja. Hvor langt ned vil du køre den her, fordi vi har Aston Villa på 19 og Leicester på 19? Og det er jo lidt det, der er vildt. Og vi har også Brighton på 20. Jeg vil sige, jeg tror, man kan afskrive Brighton, som de spiller. Okay. Men som Aston Villa har klaret det, efter Gerrard er kommet ind. Jeg synes, det er vildt, at Aston Villa ligger 10'er. Ja. Som sagt, de tabte ikke 5 kampe i streg. Præcis. Men okay, vi ligger også 7'er. Og vi har, I har været shit. Vi har tabt de 3 første og de 2 seneste. Præcis. Så det er også 5 kampe og så videre. Det er lidt det, og du har også Leicester, der har været faktisk virkelig dårligt i hele sæsonen, som ligger stadigvæk bare nummer 11 på 19 point. Jeg føler, der er så mange, der har underpræsteret. Ja, det er der virkelig. Og så er der et hold, som ikke, altså som Brighton, som har overpræsteret. Ja. Og så laver de sådan en der, men over en hel sæson, Brighton top 4, no chance. Jeg ser det ikke. Hvem fanden tager den så? Ja. Ja, hvem tager den? Lad os, jeg synes i hvert fald, hvis jeg skal komme med mine kandidater til 4. pladsen, så har jeg West Ham, Tottenham, United, og jeg ved bare ikke, om jeg kan smide Arsenal i, som jeg har set jer præstere mod sådan de lidt større hold. Men over en hel sæson, ja, så de point, du kan få mod hold, der under dig, ja, kan være nok til top 4. Det er rigtigt. Hvis du så bare ikke forder den mod de, altså hvis du så forder mod det store hold, men ikke forder den under dig. Men hvis du spiller, som du gør mod Everton, så er der bare no chance in hell. Det er lidt det. Så jeg er svært ved at vide, om jeg skal tage med, fordi hvis du har spurgt mig på udsiden, så har jeg sagt ja. Og nu er sådan lidt, men lad os tage jer med. Det gør det mere interessant, synes jeg. Ja, ja, ja. Og så synes jeg helt klart også, at Aston Villa sætter op. Det synes jeg overhovedet ikke. Det synes du simpelthen overhovedet ikke? Overhovedet ikke. Leicester, okay. Aston Villa, no chance for top 4. Det tror du simpelthen ikke? Overhovedet ikke. Okay. Jeg synes simpelthen ikke, at det langvarigt holder. Jeg synes, det Leicester har gang i, det er, at de gætter. Ja. De håber på, please virk, om vi vandt nu, for det var de lige scorede. Ja. Det holder ikke. Okay. Det er også bare, Rodgers, han frauder top 4. Selv hvis han lå i det, så kan han ikke få det. Nu ligger de der ikke, så det er ikke, fordi de langsomt kravler op og slutter der. Det kommer ikke til at ske. Okay. Og Steven Gerrards mål er jo ikke at få top 4, det er at overleve, og det har de gjort nu. Du tror ikke, han kan lave sådan en? De har set så gode ud under ham. Jeg ved godt, det er manager bounce, men altså oprigtigt så ligner dit hold med energi, og som har en gameplan, som de ikke gjorde under Dean Smith. Det er et hold, der ikke troede på hans idéer længere. Og læner det for mig også til at tænke, jamen så virker holdet jo ikke. Okay. Hvis der bare lige skal en Liverpool, de har lægget den over, og så er de lige pludselig flyvende et par uger. Nå, men du, altså Chelsea gik fra Lampard til Tuchel, og det virker da meget godt. Jeg tror bare, det er vildt at lægge Gerrard op i den kategori af trænere. Jamen, det er også rigtigt. Det er også rigtigt. Der er selvfølgelig lidt forskel på Gerrard og Tuchel. Det er der. Det er der. Okay, så lad os kigge opad i stedet for. Så lad os konkludere. Det er måske ikke lige de to, og det synes jeg da ikke er kontroversielt at sige. Jeg tror alligevel godt, Leicester kunne, eller hvad hedder det, sådan ville kunne. Sådan i hvert fald kandidere. Nej. Jeg tror ikke på Leicester. Nope.
Og jeg tror heller ikke på Everton, jeg tror ikke på nogen af holdene under overhovedet. Everton er elendig. Everton er fucking trash. Brentford smider dumme point hele tiden. Og det er faktum, vi kan tabe til det Everton-hold. Ja, det er så... Straight up, Arsenal kan ikke få top 4. Ja. Der er absolut ingen chance for, Arsenal kan få top 4. Det må være argumentet i hvert fald. Når du kan møde et Everton-hold, der ikke har vundet i 8 kampe i streg, og du er bange for at spille fodbold. Ja, præcis. Det er der, den ligger. Straight up, når du er bange for at spille fodbold, så er det bare, altså det er jo Leicester vandt mesterskabet, fordi der ikke var nogen frygt i dem. Mm. Og Aston Villa spiller også uden frygt PT, og ja, derfor så rykker de op. Lige så snart der sætter sig en frygt ind, så kan vi til at tabe. Okay. Som mod City. Ja. Men de slår os alle. De vinder alle kampe, så det er også lidt, selvfølgelig lidt svært at gøre andet. Men okay, jeg synes også bare, det er nemlig det der med, du kigger på Arsenal, ja okay, kan få nogle sejrhister her, dygtigt, ungt, spændende hold, spiller med energi, men du ser også bare så tit, at de bliver exposed for manglerne i hvert fald. Ja, og vi kommer ind på Arsenal senere, men ja, altså, for mange individuelle fejl, ja, for elendig offensiv, ja, altså du har ikke angriber, der kan lave mål. Kombinationen af det, når du så er så urutineret, som du er, ja, altså vi har stadig Premier Leagues yngste hold, hvis vi skal forsvare dem, det synes jeg ikke, man skal. No chance, du får top 4 med det. Nej. Det gør du ikke. Ikke med de babyfejl. Præcis. Og baby IQ, der render rundt i truppen og så videre. Ja. Så Arsenal ikke top 4. Okay, fair. Hvad skal du sige? Brighton synes jeg heller ikke. Wolves synes jeg heller ikke. Nej. Brighton er obvious årsag. Jeg synes også bare, Wolves ikke har kvaliteten nok i sidste ende til at kunne kæmpe med. Så har vi så de tre. Ja, det er de, også klart de tre største kandidater til top 4. Det må være West Ham, Tottenham, United. Jeg smider Tottenham væk med det samme. Det gør du simpelthen. Harry Kane har lavet et mål i december. Ja. Fred har lavet flere. Ja. Men Harry Kane har generelt, hvor mange mål har skåret den sæson, som ikke er Conference League? Det ved det ikke. Ikke mange. Problemet er, hvis du ikke kan få Harry Kane i gang, så er det hold ikke bedre. Nej. De kan, så kan de ikke få top 4. Okay. Får de Kane i gang, så kan de godt. Ja. Det er der ikke nogen tvivl om. Men for, altså, så længe Kane gør det, han gør nu, det er jo ikke fordi, altså, han carrier jo ikke holdet. Nej. På den måde, som man føler, at han tit skal. Han skal, der kommer et kamp, hvor de ikke kan lave mål, hvor han skal redde dem. Ja. Og hvis han så ikke redder dem, jamen, så vinder de bare ikke. Det er også rigtig nok. Og jeg synes simpelthen ikke, deres trup er specielt god. Okay. Hvis jeg skal være helt ærlig. De har tilfældigvis top 5 træner i hele verden. Ja. Og det er det, der skal skubbe dem derind. Og de har også en decent startelver, vil jeg sige. Men alt ud over det er meget katastrofalt i hvert fald. Jeg synes ikke, der er noget, der taler for Tottenham, som United ikke har. Ja. Og som West Ham reelt set heller ikke har. Ja. Det altså egentlig... udover Conte over Moyes, men du må så også bare respect Moyes. Selvfølgelig, for han er godt. Men Conte er grunden til, at jeg også har Tottenham alligevel som en lille favorit. Men lad os lige være realistiske her. Mm. Det er et hold, der har problemer med at spille sig videre for Conference League. Ja. Det er et hold, som Conte går ud og siger, at de er faktisk ikke så gode. Ja, præcis. Så får du simpelthen ikke top 4. Altså, og vi kører videre på det faktum, at de har slået Norwich, og de har slået Brentford, ja, og de har slået Leeds. Ja. Ja, det er tre must-win games. Det er det, 100%. Ja. Og det er sjovt nok også. Det er tre hjemmekampe i streg. Sjovt nok. Hvad? Er det det? Ja. Lol. Og så spillede de altså 0-0 til Everton ude. Og Everton, ligesom vi har set, de har været elendige. Ja. Så altså, de taber til Mura. Ja. Det ved jeg ikke, hvem er. Femte bedste hold i Slovenien. Ja. 3-2 over Vitesse. Og så ellers, ja, så havde vi den der Nuno-kamp, hvor de blev kørt rundt af Manchester United. Ja. Der også var i krise. Ja. De blev kørt rundt af os. Men det var også under Nuno. Det var det. Og det er nye tider, men det er jo den samme trup. Så hvis man, altså hvis truppens mentalitet altså er så svingende, ja, fordi de er jo blevet, altså det var helt nyt, der, ja, kiggede, ja, ind i dem. Jeg på et eller andet tidspunkt, så kommer der udsving. Og der kommer for mange udsving til en top 4. Okay. Jeg synes bare, sådan, og jeg er faktisk enig i det meste af det, min case her er trods alt bare, igen, og jeg ved også godt, bare fordi det skete engang, så kan du ikke blive med at sige, men det er sket før, så igen. Men det er bare det der med at gå fra en træner, der ikke rigtig har styr på truppen, som måske er lidt en experience, som ikke rigtig ved, hvad der foregår, som Nuno var. Selvfølgelig han har været i management en del år, men måske han var bare ikke den rigtige mand til jobbet. Det er det samme med os. Med Lampard. Havde også, altså folk rendte rundt og fattede ikke, hvad fanden deres roller var. Vi sejlede defensivt. Nogle gange så kunne vi slet ikke få offensiven til at fungere. Så kommer Tuchel ind. Coach med sine egne visioner, idéer, tanker, filosofi og så videre. Men det Lampard gjorde, det var, at han byggede en identitet op, og han byggede et hold op med et budget, ja, som der var videre at bygge videre på. Okay. Sorry, Conte kan ikke sætte sit præg på det her hold. Nej. Du kan ikke fortælle mig, han kan få top 4 med Davinson Sanchez, Erik Dier og Ben Davies i forsvaret. Hvad så, hvis de går ud og henter noget i januar? Det gør de jo ikke.
De går ikke, de går ikke ud og henter noget, hvor jeg tænker, så er de altså, top 4. Nej, okay. De skal jo hente hele West Ham's hold. Ja. Altså, det gør de jo ikke. Så har du Tanganga, Oliver Skip, Højbjerg og Reguilón. Ja. 4 personer, PT, der gør det rigtig godt. Ja. Men hvis du kigger på Oliver Skip og Tanganga, så er det jo reelt set over hele sæsonen ikke godt nok. Ikke godt nok, det er og det ikke. Er folk, der overpræsterer PT. Ja. Og kører på det her hype-tog, fordi de føler, de skal vise sig. Præcis. Og det gør de så tilfældigvis. Hvad laver Christian Romero? Hvor er han henne? Jeg har absolut ingen anelse. Er han skadet? Jeg ved det ikke. Fordi det er faktisk... Ja, han er skadet i låret. Var det ikke i landsholdspause, han blev skadet? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg mener, Fabrizio Romano, han tweetede om det. Fordi det er... Den er ikke god for dem. Nej. Men det der er godt for dem, det er sådan noget som individuel kvalitet. Det er det, der skal carry dem. Ja. Men det synes jeg bare, vi har set, at individuel kvalitet over en hel sæson, ja, kan ikke få dig i top 4. Nej, det kan det ikke. Lucas, den her weekend, sindssygt. Sindssygt mål. Son, generelt mål. Virkelig god. Ja. Han får mål og assist. Han er kommet fint i gang, ja, men Kane er ikke kommet i gang. Nej. Og får de gang i en af dem af gangen, ja, så får de ikke top 4. Får, ja, de gang i dem alle sammen individuel kvalitet på 3 personer, så kan de godt få det. Ja. Trods, jeg ikke synes, den defensiv er specielt god. Ja. Men når man kigger på det West Ham har, og det United har, ja, som det er ikke blot individuel kvalitet, det er bare godt, det er bare bedre. Ja, enig. Så jeg smider også Tottenham ud. Okay. Jeg har dem stadigvæk som min tredje største favorit. Det har jeg... ikke. Oh, hvem rater du over så? Arsenal. Oh, det gør du simpelthen? Ja. Oh, wow. Gør du det? Ja, det gør jeg. Men det er bare fordi, jeg har det der med defensiven. Ja, og det er også rigtigt. Og jeg vil også sige, at Strup er måske lidt bedre. Men til gengæld, så har I en fucking klon, der styrer det. Hvor Tottenham har en af de bedste træner i verden. Og det kan bare gøre som en stor forskel. Ja. Yeah. Jeg tror, det, meget det... Grunden til, at Tottenham skulle ind over os, det er mentaliteten. Ja, okay. Fordi vi har en bumsementalitet. Ja. Altså, vi er bange for at føre fodboldkampe. Ja, og præcis. Det tror jeg bare ikke, Tottenham er. Okay. Men over en hel sæson... Ej, jeg tror også, Tottenham ender over os. Ja. Men jeg rate up ikke over os. Okay. Fair play. Nå, men med det. To hold tilbage. To hold tilbage. Og med længder også. De største, to største favoritter til top 4. Uden tvivl. Ja, lige PT i hvert fald. Uden tvivl. Jamen, altså selv. Nej, men nu PT, for det bliver sjovt, når jeg ikke sagt West Ham inden. Men det, nu kigger på West Ham. Der er bare, wow. De er fucking gode. De er så gode. Og de er ikke bange for at spille fodbold mod topholdene. Og det er det, der gør dem så gode, det er, at det kan godt være, at West Ham på papiret er mindre, er dårligere. Men så går de ud mod Liverpool, vinder 3-2. De går ud mod os. Deres mentalitet er next level. De kommer bare ud 2 gange mod os. Og de kører bare på, mand. Fuldstændig. De er fucking ligeglade. Så laver de udskiftninger. Så går for eksempel, Benjamin Johnson der, Benjo, ja, ud. Så kommer Masuaku bare ind. Masterclass, ender dem kampen. Altså, det er et hold, der har så gode individuelle spillere på nærmest samtlige positioner, og som tilfældigvis også har en træner, der åbenbart er, well, det vidste man godt i forvejen til Frans Everton-tid, men man havde ikke lige troet, at han kunne pull it off. Nej, altså det David Moyes har gang i West Ham er fuldstændig sindssygt. Ja. Og det er, du må bare respektere det, fordi på papiret, der kigger man på det navnemæssigt og tænker, det er decent. Så ser du dem spille, ja, og så tror jeg ikke, du forstår, hvor gode de er. Det er faktisk, alle i West Ham, alle i den trup, ved præcis, hvad de skal gøre. Ja. Og alle kæmper, ja, så hårdt. Præcis. Altså, et navn, som der er sikkert folk, der ikke ved, hvem er, Jared Bowen. Det er jo ekstremt, hvor god Bowen han er. Insane. Han er så god. Ja. Og du snakker ikke om ham. Nej. Men det bliver du nødt til, fordi han leverer sådan en indsats. Mentaliteten i den her trup er jo next level. Ja. Fordi jeg sidder her som Arsenal-fan, og er, om vi lavede nogle individuelle fejl, men det er godt at se, at vi ikke på den måde falder fra hinanden som trup, og accepterer et eller andet sted, at vi går ud og taber til Liverpool. Præcis. 4-0, taber til City 5-0, taber til Chelsea 2-0. Ja. Ja. Fordi de er alligevel bedre end os. Ja. Så det er jo, hvad det er. Præcis. It's the process og sådan noget. Jamen. Og West Ham er sådan, hvorfor skulle vi acceptere det? Ja. Slår Liverpool 3-2, slår Chelsea 3-2. Præcis. Og det er altså blandt andet Trent, hvis jeg husker rigtigt. Hans mål kommer lige en pausen, mener jeg. Det kan jeg faktisk ikke huske. Og Mason Mount scorer lige en pausen. Ja. Noget, der bare kan fuck dig fuldstændig op. Ja. At nu skal alting gennemtænkes og ændres og så videre. Hvad gør du så? Hvordan er stemningen i omklædningsrummet og så videre? Ja. Og så kommer du ud. Og så leverer du bare sådan en anden halvleg. Du har stadion med dig. Du har en taktik, en plan. Du har en angriber, der ikke laver mål. Og så
han er bare så vigtig alligevel. Nemlig. Declan Rice, tredje bedste spiller i Premier League. Tredje bedste spiller, spiller i Premier League. Straight up. Du kan ikke, hvem er bedre end udover Bernardo Silva og Mohamed Salah end Declan Rice? Det ved jeg, det kan jeg ikke svare på, ligesom på gefühlen. Men jeg er ikke klar til at give dig ret. Det burde du være. Selvom altså, han er fucking han er vanvittig. Så god, Declan Rice. Han er insanely god, Declan Rice. Han er en af de bedste defensive midtbanespillere i verden, PT. Han er dygtig. Han er next level god. Ja. Jared Bowen, fuldstændig maskine. Antonio, ustoppelig. Ja. Forsvaret. Du henter sådan en sumæn, der vil lade mig til 6. valg. Ja. Gør bare jobbet. Vanvittig. Craig Dawson åbenbart performer. Det er det, der er så vildt. For some reason. Altså, og det der med, at du som sagt også bare, altså du har Ogbonna, som er ude med en skade. Ja. Så har, altså, men alligevel, så altså hans erstatning er bare god. Det selv, det. Selv på bænken, jeg ved godt, at problemet med West Ham bliver nok bredden. Er udskiftende gode den er, nok. Den er ikke fremragende. Men de har alligevel noget, et eller andet. Altså jeg synes stadig, når du kigger på, at du kan indskifte Benrahma, ja. Fornals, ja. Masuaku, ja. Jamalenko, ja. Og så har du stadig klubmanden i Mark Noble. Mark Noble, du har også Vlasic, de har hentet ind, som måske ikke rigtig er kommet godt nok i gang endnu. Selv det der. Er, ja, det er bare en undervurderet bredde. Ja. Men det er ikke, det er jo ikke nok, når man kigger på det, som, lad os sige, for eksempel United, de har. Præcis. Men de er fandme gode. De er de, West Ham. Og det er et hold, jeg elskede at se spille på Upton Park. Ja. Jeg elskede at bare se dem der, og det var, de havde Payet og så videre. Ja. Og så flyttede de over til det her London stadion, hvor de har Payet med. Ja. Første sæson, og han hygger og gør hans ting og sådan noget. Og så skifter han, og så falder det hele bare fra hinanden. Og der er nærmest, altså du kunne tage på West Ham stadion, og der kunne sidde 4 mennesker. Ja. Altså, jeg kan huske, at vi slår dem 5-1, hvor Alexis han laver sådan en hat-trick på sådan en kvarter eller sådan noget. Og jeg tror, Chamberlain har scoret det sidste mål. Og du kigger bare rundt, og der er bare tomt. Stemningen var helt fucking omkring West Ham der. Det var så... Nej. Det var insane. Men nu er der bare en stemning. Ja. Og der er en tro på tingene. Ja. Det er helt vildt at se. Det er faktisk vildt. Det er faktisk imponerende. Og det er David Moyes, der gør det. Det er Moyes. Det er Moyes. Ja. Som ikke kunne få det til at fungere i den sidste klub, vi har. Man ja. United. Lige siden... Og som heller ikke får top 4 med West Ham. Hvad for noget? Moyes. Han får ikke top 4. Nå, du tror ikke på West Ham top 4? Ja, jeg tror på dem. Ja. Jeg tror bare mere på United. Du tror, at United bliver nummer 4? Ja. Det kan jeg godt se, hvorfor du tror. Fordi... De har Ronaldo. Ja. Men også fordi, at de netop nu... Altså, apropos Moyes. Han var den første i en lang række af managers i United, der bare ikke fungerede. Du har Moyes, så har du Mourinho, Van Gaal, Oli... Er der flere, jeg glemmer? Carrick. Han gjorde meget godt. Ja, fair. Og Giggsy. Til det ender til season. Giggs overtog, da Moyes blev fyret. Det kan jeg ikke huske. Så fik han lige sådan nogle kampe her til sidst på sæsonen. Det mener jeg, Frank. Shit, en standard. Ja. Og... Hader Giggs. No, no, right. Nu, same. Så er de så hedet The Motherfucking Godfather of Gig and Press. Jeg kan ikke huske noget. Rangnick. Ralf Rangnick. Ralf Rangnick igen, som... Altså igen, det er minimalt, hvad man ved til ham. Måske som Premier League-fan. Jeg skal heller ikke lade som om, at jeg kender alt til ham og har set alle hans kampe, når han har trænet. Men når man bare hører om, hvilken type, når man læser om ham, hører om snak, så tænker man, kæft, det er fucking spændende, der. Det er spændende. Han er vanvittig. Og jeg tror også, at det, at man har hentet ham ind, for mig er det grunden til, at United får top 4. Det er Rangnick. Ja. Problemet er bare, det de ikke gør, det er, de ikke henter den 6. januar. Nej, okay. Well, det er jo ligegyldigt, hvis Fred pludselig vælger, at han gerne vil score mål igen. Så, nej, det er det faktisk ikke. Nej, okay. Den midtbane kan blive løbet over så nemt. Ja. Så længe det er Fred, der ligger der. Ja. Men jeg tror, Fred kommer til at gøre det langt bedre i det her system. Enig. Fordi at målet er, at United skal på bolden så hurtigt som muligt. Ja. I stedet for at stå kompakt. Præcis. Og afvende, fordi det kan, sorry, det kan Fred ikke. Nej. Så bliver der bare spillet rundt om ham, så er han bare en kegle. Ja. Men et genpres med hans energi, McTominays energi. Mm. Spændende. Ja. Enig. Og igen, som du siger, grund til, at de får top 4, det er Ralf Rangnick. Det er Rangnick. Det er Cristiano Ronaldo. Ja. Det er også det. Det er det. Jeg synes, deres defensiv ikke god nok. Der er West Ham's defensiv bedre. Arsenal's defensiv bedre. deres defensiv struggler, men hvis de kan få Maguire tilbage på det niveau, han viste sidste sæson, de kan få Luke Shaw tilbage på det niveau, han viste sidste sæson, så kan det blive godt. Men det er godt nok også mange visser. Det er mange visser. PT, der kører du hele bagkæden. Alle fire, ikke nogen forventer, der skal spille. Ja, det er fejl. Det er second choice. Det er Telles, det er Dalot, det er Lindeløf, og det var det Bailey. Ja.
Ja, det er fire personer, der ikke burde spille. Ja. Og de gør det fint lige nu. Ja. Og de kommer sikkert til at spille fint de næste par kampe og så videre, fordi United faktisk generelt har et okay kampprogram. Præcis. Og det er vigtigt, at kan bygge på. Men fakt er bare, når Varane er klar, så skal han ind. Når Maguire er klar, så skal han ikke ind. Han skal gøre sig fortjent til at komme ind. Han spillede faktisk i weekenden, skal vi sige. Gør han det? Ja, jeg troede faktisk også, det var Bailey. Nå, jeg tror også, det var. Men det er også, at du kan ikke stole Bailey. Så nej. Derfor et eller andet sted, når Varane er klar, ind og tage Bailey. Ja. Og hvis Maguire også er klar, så kan du lige teste med lidt løft i hvert fald. Ja. Men du kan ikke stole på Bailey. Man har lavet glas. Ja. Telles skal ikke automatisk slås af af Luke Shaw. Og Wan-Bissaka skal ikke automatisk smide Dalot af. Præcis. Det skal de gøre sig fortjent til. Ja, enig. Men over resten af sæsonen, så er det bare en defensiv, der kommer til at dumme sig for meget. Ja. Fordi de ikke har beskyttelsen. Ja. For det endte vel, jeg synes, var Rand og sådan noget. Det er jo godt, og de kære har stået god sæson. Ja, ja, og Wan-Bissaka ved vi er en dygtig forsvarsspiller. Men de bliver ikke beskyttet nok, og den grund. Er jeg mere, altså West Ham, hvis vi skal køre det, men du kan i hvert fald, jeg vil hellere have West Ham's defensiv. Også fordi de, altså med Suchek, Rice. Præcis. Og så de der fire nede, nej faktisk tre nede bagved. Det var lige der var min pointe, det er nemlig, at deres midtbane, altså West Ham's, altså du har Suchek og Rice, lige før det nok er den bedste defensive midtbane-kombo in the league. Den er i hvert fald der opad. Det er også den bedste. Og så sammenligner du med McFred. Altså, så bare sådan. Altså, det lyder som to, der burde starte for sådan Norwich eller sådan noget, og så kunne man sige, ja, selvfølgelig yeah. Norwich rykker ned, fordi de er shit. Og så United er Manchester United. Title candidates Manchester United, der starter med McFred. Ja. Yeah. Det er bare ikke godt nok. Det er ikke godt nok. Nej. Hvis United er means business, så smider de 200 mil efter Declan Rice i januar. Men det gør de jo ikke, og det kan de heller ikke. Nej, jeg ved det godt. Men de skal hente ham til sommer. Det skal de. Og så kan vi snakke mesterskab. Ja. Men heller ikke før det. Præcis. Men med det, de har arbejdet med, så kan han godt få det optimale ud af den midtbane. Han kan beskadige så meget som muligt. Det kan han i hvert fald, ja. Mindre skade end, og så videre. Og så bare husk. Men det er offensiven, der gør United for top 4. Det er 100%. Det er den frygt, United sætter i folk. Du kommer til Old Trafford, du ser Ronaldo. Ja. Du kan mærke, de har Ranjek. Du ved, du bliver presset i bunden. Der er bare en større frygt for dem. Enig. Hvor West Ham, jeg tror ikke. Og en hel sæson, så tror jeg bare, at der kommer de der kampe, hvor Pallas går ind til dem og sådan lidt. Vi frygter ikke. Præcis. Brighton drillede dem jo også, fik 1-1 og sådan noget der. Der kommer de her udsving, som jeg tror, United får færre af. Færre af. Men de får dem stadigvæk, jeg synes også, altså Pallas her, de er jo også utilfredse over ikke at kunne få Old Trafford med noget. Ja, og det kunne de sagtens. Fordi Ayew, han er en bums. Ja. Og fordi Fred lige pludselig har et højere ben. Ja. Marginalerne. Ja. Altså, de. Det skal dog siges. Vi kommer selvfølgelig også måske lidt ind på kampen, men i første halvleg så man virkelig, hvad det var, Rangnick ville med United. Men du kan ikke gøre det der i 90 minutter. Mm. Straight up, du kan ikke gøre det der i 90 minutter. Det ved man ikke, hvis han får lidt flere træninger med dem. Altså, det er early days. Du kan ikke presse sådan der, som de gjorde det første 30-90 minutter. Tror du ikke? Det ved jeg, du ikke kan. Hvis du kigger på, for eksempel, en spiller som Scott McTominay, der er han er en stamina merchant. Jamen, det er jo flot, hvis der er nogen, der kan gøre det. Ja. Men det er den holdsport. Du ved, Ronaldo kommer ikke til at gøre det. Det er rigtigt. Du ved også, altså, så har du Sancho og sådan nogen. Sancho var helt død. Ja. De kan ikke gøre det. Nej. Så har du måske Fred og McTominay, som kan gøre det. Men lad os sige, du sætter Bruno til at løbe og presse i 90 minutter. Så kan han. Sorry, nu har jeg selv spillet fodbold. Hvis jeg skal løbe frem og tilbage hele kampen, ja. Så når jeg får bolden, så det er ikke fordi, at jeg har det der overskud til lige at banke den op i hjørnet. Nej, præcis. Eller finde den helt rigtige løsning. Præcis. Men det kan man sige under Ranjek. Det er ikke, du skal ikke have tid alligevel. Når du får bolden, så skal du slippe den. Ja, det skal være hurtigt. Det skal være hurtigt. Hurtigt spil. Så. Jeg vil også lige komme med en sidste ting omkring United, som kommer til måske at være et argument for, at de ikke kunne gøre det. Det er, at de er så ramt af skader. Luke Shaw er ude, Martial er ude, Pogba er ude, Cavani er ude, Lingard er ude. Bare Rande ud. Jeg ved, at nogle af dem er bedre end andre. Men og bare en af dem skal starte, og det var Rande. Kun en. Hvem skal ellers starte? Pogba. Nej. Pogba skal ikke spille under Rande. Det tror jeg ikke. Et genpræget system. No chance. Jeg kan godt se det. Jeg synes også, at Cavani kunne være en mand, der kunne få mere spil. Nej. Nej, det tror du. Du har Ronaldo. Drop nu det Cavani der. Jeg ved godt, han løber mere. Ja. Men det er simpelthen ikke det, man skal i nu til en fodbold. Du skal lave mål. Okay. Drop det. Fair. Du har Sancho, du har Rashford, du har Ronaldo. Ja. De tre, de skal starte rundt regnet hver gang. Så ved jeg godt, at Rangnick går ind for ungdomsspillere osv., og der skal også blive plads til Mason Greenwood i ny og næ. Han skal spille noget mere. Det skal han virkelig. Rashford var fandme ringe. Og det er også, fordi Rashford er blevet lidt rushed tilbage i PT. Langsigtet skal han spille. Okay.
Men han er ikke på toppen, PT. Det kunne man også se. Præcis. Bare mod os. Altså, var han håbløs. Ja, nemlig. Og der kunne jeg godt tænke mig at se Greenwood. Men det er også de fire. Okay. Ronaldo skal simpelthen... Der skal ikke være tvivl om Ronaldos plads på det holdkort. Men det er en helt anden debat. Det er en helt anden debat. Så, det var bare det. Faktum er, United er klart størst favorit til top 4. Nej. Faktum er, United er favorit til top 4. Ikke klart størst. Oh. Ikke klart størst. Oh, det mener du ikke? Nej, overhovedet ikke. Okay. West Ham, det de har lige nu, er bedre end det United har lige nu. Okay. Men over en hel sæson, ja. Tror jeg bare mere på United. Okay, så faktum er, at West Ham og United er klart størst top 4 kandidater. United, ja. West Ham, United. Og United. Ja. Vi redder lidt der. Ja. Newcastle er ikke en ting her, hvis folk er tvivl. Nej, fuck dem. Nej, men seriøst. Det bliver så spændende. Det bliver så tæt. Ja, og jeg glæder mig. Ja. Men jeg tror, United hiver den hjem. Ja. Men jeg tror, det bliver så tæt. Ja. Jeg tror virkelig, det bliver tæt. Skal vi lige hurtigt trykke lidt på United? Og så noget, jeg ser frem til. Mm-hmm. Kommende kampe. Deres juleprogram. Nej, men dem ved jeg sådan set godt. Det er så nemt. Altså, jeg tror, low-key United, de får 15 mod 15. De skal møde den 22. januar. Der har de West Ham hjemme. Mm-hmm. Og næstsidste runde er hjemme mod jer. Oh, shit. Og jeg tror, det er sådan... Det er sådan nogle kampe, der man bare... Uha. Oh, fuck. Men det synes jeg også bare inden i sådan... Jeg tror, det er Mars eller sådan. Så har de City, så har de Tottenham, så har de Liverpool, så har de Leicester. Uff. Skal de til Everton. Så møder de Norge, så har de også. Så Premier League, det er et maraton. Det er ikke en sprint. Det er rigtigt. Men kæft, jeg håber, det bliver West Ham. Ja. Ja, det ville være den bedste historie, synes jeg også. Men det er klart, vi skal sige det, som Chelsea og Arsenal fans. Selvfølgelig. Det bliver vi nødt til. Ja.